Hej, jeg hedder Lars, og jeg læser i Aarhus på 10. semester på statskundskab, og jeg sidder i UCC's bestyrelse som formand for eksterne relationer. Så det er ligesom den primære grund til, at jeg er her. Det er ligesom det her, jeg meget står for i løbet af året. Det er en masse arbejde imellem de forskellige generalforsamlinger, og så skal det ligesom hele effektueres i den uge her. Jeg har blandt andet stået for at facilitere en såkaldt small working group, der har arbejdet noget med det registration fees, alle lande betaler til IFMSA, omkring om det foregår på en rigtig måde, og det er et rigtigt beløb osv. Så det skal vi ligesom arbejde videre med her i løbet af ugen. Så det er jeg ret spændt på at se, hvad det ender med, og hvor vi skal bevæge os hen i forhold til, at vi skal have mødet i København her om et halvt års tid. Så det er jeg ret spændt på, og ellers så håber jeg bare, at jeg kan være med til at bidrage til, at IFMSA stille og roligt bevæger sig i en rigtig retning, sådan rent organisatorisk, fordi der er ligesom nogle ting, der ikke er så hensigtsmæssigt, kan man godt sige. Så det håber jeg kan ligesom være med til at påvirke en stor organisation en lille smule i en rigtig retning. Så det er forhåbentlig det, jeg kan tage med herfra om en uges tid.